Okay. Hall of Fame, vores nye hoppeplads. Allerførst, så spreder vi benen. De lander på nogle senior gang, så lander Standing in the Hall of Fame! Så det er der, vi starter. Det er jo en frygtelig masse i fredags. Standing! But, man husker, hvor det er. Men, vi kommer til at gøre det langt. Først, så hopper vi på spredt ben. Så skal vi give et lille spidt op i luften, sådan lidt karateagtigt. Hop ud til venstre side. Og så lige et lille op bagud igen. Må jeg lade noget frem. Bagud. Så vi starter med, at man står, og så standing, boom, boom. Okay, så meget langsomt, så siger vi 1, 2, 3. Og hurtigt, så siger vi sådan. Okay, når vi så står her, så skifter vi benene der. Og næsten gør det, at vi svinger den hurtigt frem og griber den. På indersiden af jeres ben, med jeres højre hånd, med banken, og så skubber I den, hvor jeres arm stadigvæk er inden foran jeres knæ her. Skubber I den lige om og afleverer den til jeres venstre hånd. Her. Så langsomt kommer det til at se ud. Spred venstre, bagud, skift, spark frem og grib, lever til venstre. Så, bum, venstre, bagud, skift, frem, lever til venstre. Herfra så skal man sparke ud, ligesom vi starter, eller næsten starter. Bum, og bagud. Og så skrider man lige, og man lige kigger rundt, og så går man op. Okay, så, hvis du er her, så hopper vi ud, som vores nummer 2. Karate ud. Lander. Med ryggen til publikum. Tag venstre, fod bag ved højre. Og lige kigger. Det er stadigvæk godt. Bagud. Og så sætter I venstre i først, og så højre bag. Så man siger bum bum. Men det kommer til at gå stærkere, det ligger næsten ikke mærke til. Bum bum. Så. For toppen meget langsomt. Ind til vores, hvad vi kalder det, Freddie Mercury for Queen. Og det kan godt være, at vi får til at kende ham. Det er så sådan meget. Først så lander man ud, venstre, bag, skift, frem, bag, tag fat, spark bag, hop rundt, skridt, op. Hold igen, 3, 2, 1, vi siger ud. Venstre, bag, skift, frem, lever, spark bagud, bagud, skridt, op. Okay, herfra, så skifter I arm, samtidig med, at I krydser højre foran over venstre. Okay, så vi lander sådan her, i Freddie Mercury, skifter over. Nu, så går vi ned i knæ, og sætter jeres. Så først sæt jeres hånd på jeres hoved. Kan så lade som om I hilser på militærsprog eller sådan et eller andet. Nej, det er ikke sådan noget. Eller andet. Så man hernede. Når man står her, så er det forover i knæet. Der. Okay, så vi landede i Freddie Mercury. Så skiftede vi. Så gik vi ned. Herfra, der skal jeres højre hånd, den går ind foran ansigtet. Så den drejer ind foran. Samtidig med det, så er jeres fødder, de siger bum bum, okay? Så vi står herover med vores højre fod længst ude forover på vores venstre. Så kommer højre ind og tager venstres plads. Så vi er faktisk en lille smule skiftet. Sådan lidt spejlmænd af før. Hånden den var her på katten, vores hilsen ting. Og ind foran hovedet. Og så rejser man sig op. Så. Vi står i Freddie Mercury. Vi skifter på arm og ben. Vi går ned. Skifter. Rejser os. Okay? Så. Vi står her og græver vores fod. Og også bare ud.
bag, skridt, op i Freddie Mercury, skift, ned, skift, op, og alt det der fra Freddie Mercury, og det der, det går pænt stærkt. Det tager vi, det kan I se, når musikken kommer på til sidst. Okay, så, hvor kom det? Vi har lavet den der, skiftet over, rejst os op. Så vi lige rejst os lidt op. Knæene skal nu pege ind mod hinanden. Jeg har sådan lige lidt på overlæben. Der. Og så laver jeg hænder så sådan en her. Foran jeres mund, ligesom når man råber noget. Og der skifter jeg jeres ben ud. Og så kører jeg jeres arme op sådan her, og så trækker jeg jeres ben. Og det er det, vi lærte i fredags. Dertil. Og i sangen, der er det lige slutter på. Everybody knows your name. Så. Vi kom fra Freddie Mercury. Vi skiftede. Vi gik ned. Vi krydsede over. Vi rejste os op. Ind. Råb. Ud. Okay. Igen, Freddie Mercury, og skift, ned, kryds over, stå, ind, åben, ud. Okay. Så, hvis vi gør det forfra, så siger den 3, 2, 1, nu. Den hopper ud, den sparker ud, den sparker bagud, skifter op. Vi griber foden, leverer den til venstre og sparker ud, lander op. Tag et skridt, Freddie Mercury, skift, cap, dæk, op, ind, ud, op. Okay, nu vil vi tage musik. Okay, det var godt, at det gik på det. Prøv lige at tage det en gang til. Så kan I selv spole musikvideoen og finde musikken på YouTube ellers. Okay. Jeg håber, I kan se alting. Vi ses!